This is a Snilka production. Sådan noget her. Så går vi da bare nedad. Gå ind der. Der er mørkt. Hey, elektriker, tryk. Du ser. Nøgler. Jeg ved ikke, sådan her til. Skal vi prøve med den her først? Der er lystag med. Okay, hvor mange nøgler har vi? Vi har 3, og den ene af dem er til en Hyundai. Hvor mange døre er der der? Vi starter ned fra den ende af. Okay. Cykel. Det kunne også være, den passer til en cykel. Ja, vi har 3 nøgler. Mange ting, vi kan prøve. Men det skal ikke. Nej. Næste. Nej. Nej. Så er det lige igen. Nej. Heller ikke den. Jamen den der. Nej. Ja, Det, den ser god lang ud, den der. Nej. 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 Slet ikke det. Prøv lige nøglen i forhold til. Nej. Ja. Ja. Nej. Næste. Ja. Og den er 2. Nej. Nej. Det er tæt på. Nej. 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 Måske. Nej. Nej. Vent da. Nej. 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 Vi startede på 19, nu er vi ved 2. Nej. Nå, det var den samme der, som jeg åbnede ind til med. Nå, så må vi starte fra i dag. Og en ny nøgle. Prøv med den her nøgle. Nej. Oh my god. Dør nummer 2 simpelthen. Pas på ikke, der er nogen derinde. Der er fri bane der. Hvorfor? Det er helt vildt mørkt. Ja, vi er altså sultne der. Fryser. Fryser helt. Hvad skal vi have? Boller. Grovboller. Du vil noget til det. Nej, ikke andet end... Hvad skete der der? Det ved jeg ikke. Hvad laver du? Vi er lukket inde. Fuck. Shit, mand. Jeg har stadig nøglerne. Det er lige meget, når låsen er på den anden side. Kan du ikke kravle ud? Indover? Jeg kan prøve.
på Ja. kameraet. Ja. Jeg kravler over. Jeg kaster nøglerne ned til dig. Ja. Hvilken en er det? Det er den uden snor på. Hold da kæft, mand. Fuck. Okay, det her det skal jeg. Fuck, lad os... Der er ikke nogen, vi skal have noget mad. Ja, nu tager vi noget med. Fuck, mand. Så er vi løs. Shit. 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 Fuck, mand. Fuck.